Hvad skal YouTube? Der skal man se her. Vi har ikke filmet i særlig lang tid, fordi at vi filmer for det meste med mit fraps, og ja, det er jo kun de stykker, kan man sige. Og her fremover skal der nok komme nogle videoer. Det er det bare en server, som jeg tror admins ikke gider at have den mere, fordi man kan kun bruge 3 commands. Det var lidt forkert det der. Se. Dejligt varmt. Og jeg er over ved Daniel lige nu. Han sidder så lige og ser nogle videoer på YouTube. Men og der er ikke så mange inde i serveren faktisk. Der er ikke nogen. Der kommer aldrig nogen inde i den server, stort set. Og jeg vil slutte videoen, imens jeg hopper ud.